Jeg tager min kølle, putter den i hul, ligesom tierskov. Så hvorfor gå på fortov, når man kan gå på orlov? Og hvorfor tage til brunch og have frugt og æg med, når man kan tage til fest og få befrugtet æg? Familie, vi er kongerige og ejer et helt kongerige. Adelig som kongebørn, flyvende som kongeørn. Tager min kølle, putter den i hul, ligesom Thomas Bjørn. Jeg er så rig, jeg ikke kan bære min pung. Ikke fuld af pis, nej, men den er blærende tung. Det tror du ikke på, ha? Hvad ved vi? Den vejer 500 tons kun med sædler i. Fordi jeg er æderlig, en hæderlig midter på Noma. Alle dem, der har set min saldo, ligger i koma. Mens jeg ligger i Roma, længere nede i Europa. Med en fed og en cola, i en bimmer med soltag. Du nasser på mine penge, kan ikke bare give dig. Fordi jeg passer på mine penge, kald mig parasitter. Ja, yeah. Så hvorfor tage på pop og spille dart, når man kan tage på klub og spille smart?